Vi har produceret vores kæmpe hit August Address i en ny efterårs- og vinterudgave i den her meget populære bomuldskvalitet her med små diskrete striber. Den har simpelthen en fantastisk snit, som bare sidder super flot. Du får gratis medfølgende halskæde, og vi lader den til i rigtig nye, super fine farver. Opsmøg på ærmerne, så vi kan smøg ned, hvis du synes det. Og så er den altså kommet hjem i de her super skønne farver. Kjolen har simpelthen et snit, som bare gør, at den sidder helt fantastisk og er blød og meget, meget behagelig at have på. Du kan style den med leggings. Jeg har taget Carly leggings på her, men også sagtens med et par jeans indenunder, er den super cool og behagelig. Vi kan eventuelt lige sætte en Alba strik cardigan over, som er kommet med i et hav af lækre farver. Sådan en lækker, vamset strik i en blød kvalitet, som ikke krasser på nogen som helst måder. Og det er simpelthen bare at hoppe ind og tjekke alle farver, og nu får til en rigtig god pris.